Ja, tænd den bare. Så skal du lige bakke, ikke også? Mhm. Så kører jeg lige så stille, ikke også? Så kører der hen, hvor der er mere plads. Kan også køre den. Så kan du bare køre op derover. Den kan godt køre op der, ven. Giv den gas. Han vil løbe tæt. Hvor er bilen hen? Ej, ikke sluk der. Er der noget galt? Så kommer han til at trykke. Er der sket noget med den? Så er der motortjek. Ej, Frederik, herhen. Herhen. Så kan du flyve ud over den. Nå, det skulle du ikke. Kan du ikke tage flyvehop? Tag flyvehop. Hvor bliver flyvehop af? Det er godt, ja, ikke også? Den landede på hjulen. Prøv lige det igen. Væk. Wow! Det var lige før den tog en næsetip der. Ja. Skal du lige tisse? Det må du også gerne. Når man skal, så...
kører ikke med blomster. Hold. Au! Hvor skal man på, ikke også, Frederik? Ja, det skal du nok holde, så rammer sig selv over banen. Pas på, Frederik. Hvorfor er det lige min ben? Ej, det er ikke sjovt, Frederik. Det må man ikke.